Hej, mit navn er Bo. Jeg vil gerne lave en demo af FPS Cloud, som kan håndtere feriepenge for dine timelønsansatte. Jeg er her logget ind som en lønbogholder, som har adgang til test 4 og Create Test. I test 4 er der allerede en åben klade med feriepengeanmodninger, som skal forstås på samme måde som en lønklade eller en finansklade. Her kan du se, at der er 53 ubehandlede anmodninger, som lønbogholderen skal håndtere. Jeg trykker nu på i'et. Her ser du virksomhedsindstillingerne, hvor der angives det regelsæt, som alle anmodninger skal behandles efter. Ud fra regelsættet får alle anmodninger en forventet behandling. Den forventede behandling kan være udbetalbar, skal afventes til senere eller skal afvises. Eksempelvis her regel 3.1, som angiver et antal karensdage for optjeninger, så der skal gå 14 dage inden en optjening kan udbetales. Regel 3.2 siger, at det kun er anmodninger for de kommende 30 dage, som kan udbetales. Og hernede regel 3.5 siger, at hvis saldoen ifølge feriepengeinfo er negativ, så afvises anmodningen. Heroppe i regel 2.7 kan man angive, om feriepengeanmodninger skal kontrolleres i forhold til den aftalte og afholdte ferie fra tidsregistreringssystemet. Man kan så sikre sig, at medarbejderen også faktisk har afholdt ferie. Her fra virksomhedsoversigten vælger jeg nu test 4, hvor der jo er 53 feriepengeanmodninger, som afventer yderligere håndtering. Jeg får nu vist et dashboard. De 53 feriepengeanmodninger er her øverst fordelt ud fra den forventede behandling i de 3 blå kasser. Der er her 27 anmodninger, som kan udbetales straks. Der er 7 anmodninger, som kan afvente til at blive udbetalt senere, og der er 19, som kan afvises. Her i venstre side kan I se, hvad der tidligere er overført til lønsystemet. Den 20. er der overført 119.000, og den 4. er der overført 11.000. Altså overførsel af de feriepengeanmodninger, som skal afregnes og lønbehandles i lønsystemet. Her i midten ses indberettede feriepengeoptjeninger fordelt på optjeningsmåneden. Og hvis vi går tilbage her i månederne, kan vi i vores testsystem se beløbene. Altså et beløb per måned. De skyldige feriepengesaldo ses her, og man kan skifte mellem årene. Ja, og her ses saldoen for feriepengeinfo, saldoen for FPS Cloud og den forventede saldo i lønsystemet. Forskellen på saldoen skyldes, at der her er nogle anmodninger, som endnu ikke er afklaret og behandlet. Jeg har nu valgt menupunktet behandling over i venstre side, og jeg får vist de 53 anmodninger. Hvis jeg markerer en anmodning og trykker Enter, får jeg vist et pop-up billede i højre side. Her ses mere om anmodningen. Her kan man skifte status på anmodningen, og her ses, hvordan saldoen for medarbejderen er gjort op for det pågældende ferieår. Jeg kan nu ændre handlingen for anmodningen ved at trykke udbetal her og trykke gem. I ser nu, hvordan den faktiske handling er udbetalbar og hvordan beløbet er flyttet herop. Til en start havde anmodningen en afventerstatus, og det havde den, fordi vi i regelsættet havde sagt, at anmodningen, der den ligger mere end 30 dage ude i fremtiden, skal have en afventerstatus. Hvis vi kigger på Erik L., så kan vi se, at alle anmodninger fra Erik L. står med en afvisningsstatus. Det gør de, fordi feriesaldoen ifølge FPI, altså feriepengeinfo, er negativ. Igen har vi i regelsættet sagt, at hvis saldoen her er negativ, så skal anmodningerne afvises.
Vi kan også vælge, at den skal udbetales, og vi trykker der igen. Hvis vi nu trykker godkend, så vil de 29 anmodninger her kunne overføres til lønsystemet og blive lønbehandlet der. De 6 anmodninger her vil forblive inde i FPS Cloud og vil kunne genbehandles ved næste lønbehandling. Og de 18 anmodninger her vil blive returneret til Feriepengeinfo og vil herefter indgå i saldoen på borger.dk for medarbejderne. Jeg har nu valgt menupunktet årstotaler over i venstre side. Her kan man vælge, hvilket ferieår man ønsker at se. Vi kan bladre tilbage, og vi kan bladre frem. Årstotalerne er her specificeret per medarbejder. Og her hvilken optjeningstype eller udbetalingstype det er. Her hvad der er optjent, hvad der er overført fra tidligere år, hvad der allerede er udbetalt, hvad der ligger til behandling i FPS Cloud, hvad der er overført til kommende år fra indeværende år, restsaldoen ifølge vores system, restsaldoen ifølge Feriepengeinfo. Her nederst ses summen for alle medarbejdere i virksomheden. Og hvis man ønsker at overføre det til Excel, så har vi knappen her. Jeg håber, du fik noget viden omkring vores system FPS Cloud. Hvis du har nogle spørgsmål, så kontakt mig endelig på min mail bks@ssv.dk eller telefon 21 22 83 72 eller find mig på LinkedIn. Ha' en god dag.